Hej alle sammen. Jeg sidder og kigger på min akvarium med Siphophorus continens, og der er lige med islæg, og så er der Caudimagellatus, corridors, og så er der nogle gobier, ikke gobier, gobier. Der er 3, der er 2 hanner og en hund. Det er sådan, jeg bedst kan lide at have det. Når man har 2 hanner, så viser de sig mere, men de unge, dem her, de har ikke fået farverne endnu. Ellers så senere, så vil de blive ligesom over i heller i akvariet, hvor de er jo helt blå i hovedet og på nogle af finnerne. Så der går nogle år, inden de bliver pæne, dem her. Det er nogle fisk, der bliver frygtelig gamle. Dem jeg har i det andet akvarium, de er 7-8 år gamle. De ser ikke ud til at falde af på den. Så det er en lidt sjov fisk. I det her akvarie, der har jeg, som jeg sagde, Siphophorus continens, som er en af de første fisk, jeg fik. Jeg fik dem af Jørgen Hedegaard, og i sin tid kom jeg af med dem igen. Men det kunne jeg godt mærke, det gik ikke. Jeg var nødt til at skulle have dem igen. Jeg har bare altid kunne lide den. Den har en fin temperament, og jeg synes, det er en dejlig fisk at kigge på, og de efterstræber ikke deres unger. Og de går sammen med de der islæg, Limia islæg, som er også en utrolig fredelig fisk. De får sådan lidt unger en gang imellem. Det er ikke sådan, at de får lige 40 unger, som Siphophorus. De dropper nogle 2-3 stykker, så går det lidt, så kommer nogen igen. Det er sådan de fungerer. Og ellers så akvariet har jeg faktisk 3 slags rejer. Jeg har rød rilli. De sidder typisk heroppe her på lavaen, og hernede, fortrinsvis hernede, der har jeg raccoon tiger. Så de deler lidt akvariet ved at raccoon de går mere hernede, og rilli de går meget op. Det grønne, der vokser på der, det er moskugler, jeg har købt og placeret rundt omkring, fordi det havde engang en akvarie, hvor det vokser sådan, som man ser her nu, på overfladerne, på de overflader, der vender opad. Og det er rejerne fuldstændig tosset med at kravle rundt i. Jeg tror, det er madrester og sådan noget, der sidder sig fast der. Så der kravler de altid rundt. Og så kan jeg godt lide, at det ser naturligt ud. Altså det giver lavaen, den naturligt ligner ikke noget, jeg har bygget op i cement i går. Det får sådan naturligt, som man vil se ud i natur. Der vokser også sådan ting og sager på alle overfladerne, så det ser rigtigt ud for mig. Jeg ser her, der går islæg unger. Det må der efterhånden ved at være nogle stykker af. Det var lige ved at gå i stå for mig, men så flyttede jeg mig over i det her akvarie, hvor der kun er fredelige fisk, så kommer der gang i det igen. Så jeg er sikker på, at de har fået unger hele tiden i det andet akvarie. De vil bare blive spist. Så det fungerer meget bedre her. Så nej, nu vil jeg lade se videoen, og så vil jeg holde min mund og drikke min kaffe. Jeg sidder her sammen med Plet i min lænestol.
lige indskyde en ting, jeg kommer til at tænke på, jeg ikke fik sagt. Jeg har lige fodret med eddikeål. Det var nogen, jeg købte af Søren Lund. Jeg tror, det var på Vejlemessen for en del år siden. 3 år siden måske. Og dem har jeg til at gå i eddike i en flaske. Og i, hvad hedder det, sådan en æblecider. Æbleeddike, eller hvad man kalder det. Og så har jeg nogle æblestykker til at ligge dernede i. Der har kulturen kørt i flere år nu. Så kan jeg jo lave en traditionel skål med havregryn og gær, ligesom man gør med mikroovn. Og så hælder jeg bare lidt af det eddike ned i, så har jeg startet en kultur. Så den der flaske med eddikeål, den står der bare år efter år, så må sige, med en kultur, der kører i. Og så kan jeg starte op i havregryn, ligesom man er vant til. Det er meget nemmere at fodre derfra. Det gør jeg akkurat ligesom de fleste kender med mikroovn. Men det fede ved det er, at jeg kan holde liv i kulturen i eddike. Bare en flaske, og så har jeg lige et stykke serviet, køkkenrulle over, så man et stik om, sådan til den ikke er helt lufttæt. Og den kan jeg sgu have i mange år endnu. Så tror jeg holde med, at der er lidt æble ned til. Der er kun det æble i nu, som er puttet i oprindeligt. Det har jeg kørt i 3 år i hvert fald. Jeg kan ikke huske, om det er 3 eller 4 år. Det er godt nok en nem måde. Så jeg synes, eddikeål er nemmere end mikroovn. Og det er også lidt mindre, det er noget mindre orm, eller hvad man kalder det.